地方。Det er lige rundt om hjørnet, og det er så podcasten her, der skal handle om en meget, meget berømt bog inden for ex-Jehovas vidne community, i mangel bedre ord, samvittighedskrise. Og derfor, som I kan se på skærmen, så har jeg samlet et ekspertpanel bestående af Grit. Af Grit og Julie. Nu sidder jeg og smiler, men det er fordi, I garanteret ikke kan lide at kalde jer for eksperter, eller hvad? Jeg sad lige og tænkte, at det er, fordi vi er kvinder, at du lige skulle have den måde. Nej, ej, det skal man virkelig passe på med her i denne tid. Bestemt ikke. Vi bliver meget hurtigt krænket. Ja, det gør vi. Det gør bare det gør. Ja, jeg beklager på forhånd. Jeg laver en jeg lægger en disclaimer ind med det samme. Nej, men det var jo det var fordi, at I har begge to snakket om, at det ville være godt at lave en podcast om, jeg vil kalde det, den vigtigste bog inden for det emne, der hedder Jehovas vidner, fordi den er skrevet af Raymond Franz, der har været med i det styrende råd. Og det vil jeg fuldstændig give ret i. Julie, du er gået ud forholdsvis for nylig, stadigvæk inden for et år. Hvad har du at sige om samvittighedskrise? Jeg har... det er den hurtigste måde at blive at komme ud af Jehovas vidner på, og samtidig føle, at man ikke forlader Jehova. Og det er faktisk et rigtig godt argument, når man er, altså, tvivler i Jehovas vidner og gerne vil finde så en eller anden sandhed. Fordi han er så oprigtig kristen, så han hjælper en ud af Jehovas vidners indoktrinering. Ja. Hvis man kan det sige det på den måde. Hvor det er ligesom, man får lyst til at og tænke, okay, nu må jeg læse Bibelen forfra med nye øjne. Ja. Og under Kristi frihed og kristen, fordi det kan ikke være mænd, der fortolker noget. Så det er det første, man skal gøre, ja, i min verden, hvis man blød, tror, ja, på Gud. Det er en blød udgang, netop fordi de siger, at han er jo stadig, han har også lavet en tor, der hedder In Search of Christian Freedom, som ikke er blevet oversat til dansk. Og han er jo stadigvæk, eller han er jo desværre død, men han var meget kristen til det sidste, og har fundet ud af, ud fra Bibelen alene, at det, som Jehovas vidner, de prædikede, og som han selv var med til, og som han fik dårlig samvittighed over, han har aldrig tabt sin tro på Gud. Og derfor tror jeg faktisk, den er rigtig vigtig for nuværende Jehovas vidner. Grit, hvornår læste du første gang samvittighedskrise? Jamen det gjorde jeg, da jeg selv var på vej ud. På daværende tidspunkt. Jeg ville jo stoppe Jehovas vidner, fordi at jeg ønskede et andet liv for vores to børn. To drenge, som var 3 og 1½ på det tidspunkt. Da jeg læser samvittighedskrise, der tror jeg stadigvæk på, at Jehovas vidner grundlæggende har ret. Jeg tror, der er en masse, de tager fejl i, men at sådan, når alt kommer til alt, så er det Guds organisation. Og der vil jeg sige, efter at have læst den bog, så var det lynhurtigt væk. Bekræftede mig bare i, som Julie også siger, det er bare nogle mænd, der sidder og lægger deres fortolkning ned over Bibelen. Og så var det så heldigt, at Brian, min mand, han så, at jeg havde lånt den her bog, og han var ikke helt samme sted som jeg stadigvæk, men han havde den holdning, at er det sandheden, så kan det tåle at blive undersøgt. Så han læste sig også samvittighedskrise, og efter en nat, så sagde han, at der røg den sidste rest. Han læste den på en nat? Han læste den på en nat, og så var vi simpelthen fuldstændig samme sted, og så var det bare at komme væk og videre. Ja. Ja. Jamen, det er en fantastisk bog. Vi er desværre i den situation, og ikke bare i Danmark, men resten af verden, at hans datter, Raymond Francis' datter, sidder inde med rettighederne til bogen, og hun holder altså på de rettigheder. Der er virkelig mange, der har forsøgt at få lavet et genoptryk, og det... Indtil videre er det ikke lykkedes, og så er der noget, der hedder kommentarforlaget, som fik rettigheden der i starten af 80'erne, og jeg har også forsøgt at finde ud af, hvordan man kan få det genoptrykt, men folk er jo døde og begravet for længe siden. Så hermed en opfordring, medmindre nogen af jer ved det, men til jer derude, hvis I ved, hvordan man kan få genoptrykt den her utrolig vigtige bog, hvis man vil frigøre sig fra Jehovas vidner,
så vil det være helt fantastisk. Måske få rettigheden til bare at lave en oplæsning. Jeg skal med glæde lave en lydbog ud af den. Men altså, ved I andre noget om det? Har I hørt om noget med genoptryk, og hvordan det måske kan lade sig gøre? Nej, jeg ved ikke noget om det, men jeg sidder lige og kommer til at tænke på, Frank, at jeg arbejder deltid på et forlag, og det er da noget, jeg vil gå videre med og høre om der er nogen, der ved noget om. Ja, for den er så svær at få fat i. Altså, den er guld værd, og folk søger, og lige snart den kommer på en blå avis, så er den væk i løbet af 2 minutter. Men den kan lånes på biblioteket, og jeg har den også downloadet på PDF. Og dem, der har lyst til at få den på PDF, de kan selvfølgelig få den fra mig ved at henvende sig. Men det kunne bare være dejligt at få den genoptrykt. Om ikke andet, vi kunne spinke og spare til, altså gratis uddeling til dem, der har lyst til det. Jeg er lige glad, fordi denne her, den kan hjælpe så mange mennesker. Meget mere end nogen andre aktivister kan gøre det. Ja. Ja, også bare hvis man kunne få lavet den som lydbog, fordi det er et tungt sprog, ikke? Jo. Altså hvis ikke man er vant til at læse så meget. Ja, man kan jo hurtigt gå død i den. Ja. Altså lige ved dem, jeg lige har kendt, så tror jeg, at min søster, jeg er nok den eneste, der har læst den egentlig, tror jeg, fordi at de andre, de orker det ikke rigtigt, de er tid til det, og nej, små bogstaver, og så har man et eller andet, ikke, som gider have travlt, ikke? Ja. Så ja, hvis den kunne blive på sådan en lille omgang Mofibo kunne komme ind over, så ville det være super smukt. Og ellers alternativt, så kan man sige, at det vi gør nu, det er jo faktisk at lave en hurtig gennemgang. Vi skal selvfølgelig ikke sidde og læse hver eneste paragraf op i hele bogen, men vi har simpelthen uddelegeret opgaverne, sådan så jeg lige starter lidt med at tale her omkring kapitel 1, hvad hans tanker har været bag at lave den her bog, og så har kapitel 2, det er så til Grit, og Julie har så kapitel 3, så har jeg 4 og 5, og jeg Grit har 6. Så vi har nogenlunde delt det op, hvor vi så har aftalt, at vi skal jo ikke sidde, som sagt, og læse det hele op, men vi læser nogle vigtige ting op, og så kan det være, at vi lige kan pipe lidt med i baggrunden. Så det er det tætteste, vi kan komme på en oplæsning, en lydbog, og den håber jeg da ikke, vi kommer til at overskride nogle rettigheder ved at gøre det. Nå, jeg vil lige lave nogle noter her, eller nogle kommentarer omkring det første kapitel. Og det er her på side 7, hvor han taler om samvittighedens pris. Og så nævner han, at der har været andre, ja, i mangel af bedre ord, altså et nyt moderne ord er whistleblowers. Og så nævner han Kedder-processen mod John Wycliffe og William Tyndale. Og så siger han så, dog er det ikke så slemt, det her, der er sket for ham, at han dog ikke blevet brændt på et bål eller noget. Men rent psykisk, det som man kommer igennem, når det er, at man forlader Jehovas vidner, eller stiller spørgsmålstegn ved deres lærer, det kan sammenlignes lidt med at være en kætter inden for det her religiøse system. Han siger flere forskellige fornuftige ting. Han siger mange fornuftige ting. Men på side 9, hvis I kan følge med, i paragraf 3, der siger han, det er værd at lægge mærke til, at de involverede personer ikke er yderligtgående elementer inden for Jehovas vidner, men mennesker, der har været tilsluttet organisationen i 20, 30, 40, måske flere år. Og nu taler han altså om dem, som i oprigtighed forlader det. Også ledende, det er jo ikke kun Raymond Frans, der er andre ledende Jehovas vidner, der har forladt det. Fremtrædende medlemmer af Jehovas vidners internationale hovedkvarterstab i Brooklyn, New York, det var dengang, mænd, der har fungeret som rejsende tilsynsførende eller ældste, kvinder, der har været mange år i missionærtjenesten. Da de i sin tid blev Jehovas vidner, opgav de tit venskaber med personer af en anden tro, fordi sådanne forbindelser ikke er velsete inden for vidnerne. Herefter var deres eneste venner at finde inden for den samme tro. Deres liv blev bygget op omkring de mål, organisationen satte, ligesom de lod den bestemme, hvilken uddannelse eller hvilket arbejde de skulle vælge. Deres investering var kolossal, det dyrebareste de ejede, og nu måtte de se alt dette gå tabt, miste enhver værdi på nogle få timer. Og der må jeg sige her, Julie, at der tænkte jeg faktisk lidt på dig, fordi det har du oplevet for nylig, det her. Ja, jeg kunne desværre ikke... Jeg arbejdede jo faktisk kun sammen med Jehovas vidner. Altså både det hele taget har jeg jo ligesom ikke rigtig taget nogen fed uddannelse. Men de sidste 5 år har jeg arbejdet som en slags leder i et rengøringsfirma, hvor det
Esten kun var Jehovas vidner. Og da jeg så bliver udstødt, så bliver jeg også fyret. Ja. Det er jo selvfølgelig ikke den officielle forklaring. Det er han har nedlagt min stilling på grund af corona, men jeg har ikke noget job nu. Så. Mm. Og det var jo derfor. Mm. Vi havde både en helt snak om, ja, det er lige meget, men... Ja. Så er du jobsøgende lige nu, Julie? Ja, faktisk, altså... Jeg har jo stadig lidt rengøringsfirma selv, ikke? Så vi nu mangler vi bare de penge. Og så er jeg sådan lidt en lille smule sygemeldt. Jeg er ikke helt sygemeldt, for det kan jeg ikke, når jeg har mit eget firma. Nej. Men jeg får en lille smule hjælp, fordi at det har jeg nok indset, det har jeg jo lidt brug for. Det har jeg aldrig været før, fordi jeg er altid bare sådan, der klarer mig selv og gør alting. Og nu kan jeg godt mærke, at jeg måske lige skal passe lidt på mig selv. Det skal du i hvert fald. Og det er så utroligt, hvad du også... Ja, det er stærkt gjort. Altså, du er allerede nu ved at opbygge en masse nye venskaber, faktisk, for at gå imod det her, som Raymond Franz han fortæller om, der man står helt alene. Men du arbejder jo på at få bygget et nyt liv op, og et nyt venskab op med andre mennesker. Men det er godt, du siger det her med, at du er nødt til at række ud efter hjælp. Og jeg er ret sikker på, at når nu vi har fortalt her, at nu står du faktisk og ikke rigtig har noget arbejde, hermed en opfordring til nogen, der kan bruge Julie. Jeg er sikker på, at hun er en perfekt medarbejder. Så det må vi gerne spørge om her i podcasten. Ikke? Det er så fedt, det der, du rækker ud, Julie. Tak. Ja. Okay. Hvad har jeg ellers fundet af ting der i det første kapitel? Ikke det helt store andet end, at han skriver generelt i det første kapitel der, som vittighedens pris, at selvom det har de her store konsekvenser, selvom det er, at man mister hele sit liv fra den ene dag til den anden, så er det altså, det er værd. Altså han nævner, hvad bliver imidlertid konsekvensen, hvis åndelig ledelse udvikler sig til mentalt herredømme, ja, endog åndelig tyranni? Hvad sker der, hvis den så ønskværdige enhed og orden søges opnået gennem krav om organisatorisk ensretning og ved et regimente, der bygger på paragrafrytteri? Hvad bliver resultatet? Og bla bla bla. Og så siger han, disse aspekter må tages i betragtning for ikke at give et falsk og fordrejet billede. I resten af denne bog vil jeg forsøge at belyse disse problemers indvirkning på menneskelige forhold, belyse indsidige personers usædvanlige indstilling og handlemåde, og de yderligheder, de vil gå til for at opretholde deres ensidige syn på sagen. Og det synes jeg var meget fint opsummeret, hvad er det, den her bog handler om. Fordi Jehovas vidners styrende råd har jo en enorm indvirkning på de enkelte vidners menneskelige forhold. Og det er det der, det som bogen tydeligt fortæller, hvordan foregår deres møder, hvordan er det, de finder ud af, hvad der er udstødelsesgrund, og hvad der ikke er udstød. Alle de her store indvirkninger, det har på de efterhånden 8,5 millioner, nu var der kun lidt over to, da Raymond Franz var inde. Men det er jo helt til nederste detalje, mindste detalje, belyst, hvordan det her det foregår. Hvem var det styrende råd, og det kommer bogen jo også ind på, hvordan det blev indført. Men det var bare de ord, jeg havde omkring kapitel 1, indledningen. Grit, du har kigget lidt på kapitel 2, som hedder Mine forudsætninger og grunde. Ja, fordi da Franz han stopper her, eller bliver udstødt af Jehovas vidner, der oplever han selvfølgelig den der, selvfølgelig siger jeg, den der demonisering, som vi sikkert de fleste af os har oplevet. Det der med, at man... lige pludselig ikke har nogen stemme, at alt, hvad man siger og gør, bliver tillagt dårlige motiver. Og det sker jo i høj grad også for ham, også fordi han er så højt placeret, som han er. Så derfor er det vigtigt for ham lige at starte med at sige, hvad er mine motiver til at skrive den her bog, og hvad er mine forudsætninger. Og han starter med at skrive om, hvad sine forudsætninger er. Altså, hvorfor giver det i det hele taget mening at skrive sådan en bog som den her? Der anfører han, at jamen, for det første har han været 60 år i Jehovas vidner, og har kommet vidt omkring og oplevet en masse ting, som måske ikke det almindelige vidne ville opleve. Han har fået del i informationer, som langt de fleste vidner heller aldrig vil få nogen adgang til, i og med, at han har været i det styrende råd.
Og så er der jo simpelthen samvittigheden, altså hans samvittighed, der gør, at han føler, at han bliver nødt til at dele den her viden, han har fået med andre. Men han starter med at fortælle om sit eget liv, altså hvordan han kom ind i Jehovas vidner, og hvad han har oplevet der. Han, nu skal vi se, hans far bliver døbt i 1913, og han bliver selv et aktivt vidne som 16-årig, og det er så i 1938. På det her tidspunkt, så bruger han 20-30 timer om måneden på at gå i forkyndelsen, så han er altså rigtig aktiv. Han er meget bevæget over de foredrag, han hører, og de stævneforedrag især, hvor han hører Rutherford fortælle. Og der er noget ved den her mands myndighed og autoritet, der virkelig fænger ham, at han føler, at det er kendsgerninger, det her det drejer sig om, og han kan have tillid til. Han bliver så døbt i 1939, og allerede i 1940, der starter han som heltidsforkynder, og der er 2. verdenskrig jo så begyndt. Jehovas vidner bliver forbudt i adskillige lande og bliver fængslet i adskillige lande, og det er også noget, han oplever. I USA, der er pøbeloverfald noget, der hører til dagligdagen, og han oplever det selv. Han oplever også den her frygt for, hvad man selv kommer til at skulle udsættes for som vidne. Han skriver her nederst på side 15, at han pakker sit sommertøj sammen, og så tror han ikke, at han vil få brug for det, fordi enten så er Harmageddon kommet næste sommer, eller også er han endt i en KZ-lejr. Det er sådan hans perspektiv på det tidspunkt. Han oplever en retssag mod 2 kvindelige Jehovas vidner, som bliver anklaget for at tilskynde til oprør, simpelthen bare fordi de medvirker til et bogstudie i et privat hjem. Og den her oplevelse er enormt voldsom og traumatisk. Der sker det, at kvinderne bliver kendt skyldige. Og da så forsvaren, han er på vej ud sammen med sin kone, de er begge 2 Jehovas vidner, forsvaren og konen, så bliver de simpelthen overfaldet af en meget hissig menneskemængde. De bliver tvunget til at gå i silende regn hele vejen fra retssalen her ud til bygrænsen, mens folk de råber og skriger, kaster ting efter dem. Man kan lige forestille sig sådan en Game of Thrones-serie der, hvor Cersei går ned gennem gaden, hvis I kan huske det, hvor der bliver kastet ting på hende. Hende her konen begynder at menstruere af bare skræk og rædsel, og da nogle Jehovas vidner så endelig får dem ind i en vogn, der begynder hun at skrige fuldstændig hysterisk, og manden han er blodig, fordi han er blevet slået med knoben og så videre af den hissige folkemængde. Så det var nogle meget voldsomme oplevelser, Franz var vidne til, og det skabte et stort indtryk på ham. Han tænkte, at jamen, de må virkelig have fat i det rigtige, altså når de bliver udsat for så meget uretfærdighed, så må der virkelig være noget om det. Han oplever også selv at blive fængslet, fordi efter den her episode, det foregik i noget, der hedder Connersville, Indiana, efter den her episode, der ligger selskabet en strategi, at de vil sende en masse forkyndere til byen og ligesom lave sådan en blitzkrig for at skabe noget opmærksomhed omkring Jehovas vidner. Og Raymond Franz flytter der til med sin familie, og jeg kan kun forestille mig, hvor rædselslagen han må have været, og skulle flytte til den her by, efter det han lige har oplevet, de her pøbeloverfald. Men det gør de altså. Og han og hans forældre og en masse andre vidner bliver fængslet i en hel uge. Så flytter han sig hjemmefra til West Virginia, hvor han får en forkyndermarker. De oplever flere gange også at blive beskudt, og deres hjem bliver væltet. De bor i sådan en container trailer, som bliver væltet. Folk løber efter dem, når de er ude og forkynde, og siger, hvis de har deres liv kært, så skal de forlade området. Og igen, midt i alt det her, der tænker han, hvor er jeg glad for at tilhøre en organisation, der ikke udøver religiøs intolerance. Fordi mange af de her mennesker, de er så præget af, at Jehovas vidner tror ikke på helvede osv., og derfor forfølger de dem. Hvor er jeg glad for ikke selv at tilhøre nogen,
der forfølger andre for deres meninger. Han er så til stævne igen, og noget af det, der gør rigtig meget indtryk, det er, at Rutherford, han taler imod at blive gift, og at det giver ikke mening at få børn i den her verden. Så han indstiller sig simpelthen på at skulle leve i cølibat på ubestemt tid, fordi han er en meget loyalt vidne og gerne vil være pioner. Han bliver specialpioner som 20-årig, forbliver ugift, så kommer han på Gilead som 22-årig, så bliver han udsendt som missionær til Puerto Rico som 24-årig i 1946, og lider under det her med ikke at måtte indgå ægteskab. Så bliver han syg på grund af smitsomme sygdomme i Puerto Rico, og så fungerer han som rejsende tilsynsmand. En anden oplevelse eller situation, han fortæller, som sådan vidner om, hvor oprigtigt et Jehovas vidne han var, hvor trofast han var mod organisationen, det var, at der skulle forkyndes i den Dominikanske Republik, der lå lige ved siden af, men Jehovas vidner var forbudt. Og der lød en del historier om, at folk, der ligesom kom i clinch med ham, diktatoren her, Rafael Trujillo, tror jeg, at de havde det simpelthen med at forsvinde. Alligevel så siger han ja, når selskabet beder ham om at opsøge Rafael Trujillo personligt og tale Jehovas vidners sag, og at de skal have lov at forkynde i området. Og han er selvfølgelig dødsens rad for det. Alligevel gør han det, og han fortsætter med at forkynde der. Så 13 år senere, så ændrer selskabet politik i forhold til det her med at blive gift, og så bliver han endelig gift som 37-årig i 1959 med sin kone Cynthia. De fortsætter i missionærtjenesten. Cynthia bliver rigtig syg på grund af at de forhold, de lever under med daglig opkast, kryb rundt omkring. Hun får parasitinfektioner og er lige ved at dø på et tidspunkt. De fortsætter deres missionærarbejde ind til 1961 i Puerto Rico, hvor de så kommer til den Dominikanske Republik. Og så udbryder der krig 4 år senere i 1965. Og der er de i en situation, hvor om natten bliver der bombet, og om dagen går de ud og banker på døre og forkynder. Så han har virkelig levet i skudilden. Og så kommer de så til Bethel, Brooklyn i 1965. Og alt det her fortæller han jo så bare for ligesom at bevidne hans motiver. Ikke? At han er altså virkelig gået all in i det her. Men altså, jeg synes, det er meget interessant, som du siger, og det, manden har virkelig været 100% Jehovas vidne, siden han har tog at gøre det der. Han har været sikker på, at det har været den sande religion, fordi det er det, man får at vide, det er ikke bare Jehovas vidne, mormonerne, alle får det at vide, at et tegn på, at I har den sande tro, det er, at I bliver forfulgt. Altså, så vagtselskabet har vidst det der helt tilbage til Rutherford der i 1918, sådan i slutningen af Første Verdenskrig, begyndte at tale imod krigen og begyndte at fordømme Amerika og i det hele taget. Han vidste godt, det ville fremprovokere nogle følelser. Eller under Russell, da de stod foran kirkerne, de katolske kirker med alle mulige banner, hvor der stod Babylon den store skøge. De fremprovokerer de der situationer, og så altså det fortæller der, at han har været hos præsidenten Rafael. De ville jo have elsket i det styrende råd, eller i selskabet, dengang, hvis det var, at han var blevet fængslet eller tortureret, så de bare kunne bruge det eksempel i vagtårnet. Endnu en martyr, ikke? Og hvor er det synd for os. Men hvad folk ikke ved, det er, at der er mange situationer, der bliver fremprovokeret. Altså den dag i dag i Rusland også. Selvom det er forfærdeligt, Jehovas vidner bliver, at de bliver forfulgte, men de sidder altså trygt over i New York og udstikker de der ting og smider folk ind i kampens hede for bagefter at bruge dem som martyrer og som eksempel på for resten af vidnerne, se, vi har den sande tro. Og det er ikke bare Raymond Franz, der har oplevet det. Der er der så mange eksempler på. Ja, er det skræmmende? Ja, det er det faktisk. Det er det virkelig. Ja. Ja. Nå, du har mere? Ja, jeg har mere. Nej, men til sidst, altså det her var jo så hans forudsætninger, han gjorde rede for her. Altså hans eget liv i Jehovas vidner. Og så kommer han så også lige ind på, hvad det er, sådan kort, han oplever,
der får ham til, ligesom at der sker noget uroligt inden i ham. Det er jo fra han kommer på Brooklyn, at han for alvor kommer ud i de her situationer. Og han nævner, han starter med at arbejde på en bibelordbog. Den her hjælp til bibelforståelse, Aid to Bible Understanding. Jeg kan ikke huske, om nogen af jer kommer ind på den senere. Nej. Nej, ikke lige den, der jeg kommer ind på indsigt i skrifterne. Men, altså det, altså, okay. Men det er fint, du får det der hævet frem, fordi at Raymond Franz, han var altså ikke dum. Han var en af dem, der var mest lærte. Det var Frederick Franz, som der var præsidenten. Det var han også. Det var jo hans onkel. De var i onkel og nevø. Men Raymond Franz, han har været meget med i den der hjælp til bibelforståelse, Aid-bogen. Ja, det var han nemlig. Ja. Og noget af det, jeg synes er lidt interessant, det er, man har jo den der idé om, som Jehovas vidne, at det kan godt være folk, der arbejder på BEL, at de ikke er udlært, har en eller anden fin uddannelse eller noget, men fordi at de har Guds ånd, så kan de lave et fantastisk resultat, uanset hvad de arbejder med. Ikke? Men her fortæller han om, at der var 250 personer verden over, der var sat til at indsamle materiale til den her bibel. Ordbog. Og de var altså blevet valgt på baggrund af deres åndelige kvalifikationer, ikke hvad for en uddannelse eller baggrund de havde, og materialet var stort set ubrugeligt. De havde fået masser af sider ind på Betel, som han og nogle andre skulle sidde og gennemgå, og de måtte, altså de endte med nærmest at måtte starte forfra, fordi de ikke kunne bruge det til noget. Så det der med, at bare man har ånden, så er det, man kommer frem til, også rigtigt. Det er det i hvert fald et eksempel på her, at det ikke altid er. Men det, de i hvert fald finder ud af, da de sidder og gennemgår alle de her sider fra de 250 forfattere, det er, at i deres resultater, der stemmer Bibelen og Vagttårnet stort set hele tiden overens, det de kommer frem til. Når de selv sidder og undersøger og virkelig går i dybden, de fem medarbejdere herinde på hovedkontoret, så stemmer Vagttårnet og Bibelen i mange tilfælde ikke overens. Og det er det, der virkelig begynder at gå ham på. Noget af det, der overrasker ham, det er, når han så går videre til Fred Franz, for eksempel, i det styrende råd, og undrer sig over et eller andet, der ikke hænger sammen, så siger Franz til ham, jamen, hvorfor går du ikke ned og kigger på, hvad de gamle bibelkommentatorer siger? Altså bibelkommentatorer, der ikke var Jehovas vidner. Måske for 100 år siden. Hvad siger de om det vers? Og den er den sammenhæng. Og det forundrede ham, fordi han har jo hele tiden fået at vide, at det er Babylon, den store, og dem kan man ikke stole på, osv. Men faktisk opdager han, at deres analyser eller fortolkninger af bibelsteder hænger enormt godt sammen og er enormt tidsløse. Netop fordi, at de har sådan en gennemgang vers til vers, der forhindrer, at de ender ud med et eller andet sekterisk synspunkt, hvor man tolker et eller andet fra gammel tid ud til noget helt andet i ny tid. Altså de er forpligtet på det, de sidder med, den måde, de læser Bibelen på. Men de begynder ud fra et princip med, at Bibelen skal fortolke sig selv. Det giver dem en følelse af, at de er stor ydmyghed. De troede før, at de var nogle store bibeleksperter, og det finder de ud af, at det var de måske ikke i så høj grad, som de troede, de var. Så var der nogle ting, som de opdagede, selskabet ikke gjorde i overensstemmelse med, hvordan det var i den første kristne tid. En af tingene var det der med, at der på daværende tidspunkt ikke var et ældste råd. Der var kun en arbejdsdirektør, der ledede menigheden. Det var noget, som Raymond Franz gik videre med, og i første omgang fik jeg vide, at det var bare sådan. Senere hen ændrer de så holdning. Så var der også det her med 600 og 607, som virkelig rystede ham. Og det kan jeg huske, det var også noget, der rystede mig, da jeg læste den her bog. Det ved jeg ikke, om I også havde den samme, det der med 607, at det ikke passer. Fuldstændig. Ja. Hvad siger du, Julie? Kommer det bag på dig? Jo, fuldstændig. Ja, det var også bare sådan en, der puff. Og det er flere, jeg har snakket med, som også har forladt det, som måske ikke har trådt helt ud. Det er det, der gør, at man ligesom bare sådan, alt falder på jorden. For så er der intet, der passer. Ja. Nej.
Det er rigtigt. Og der skal vi måske lige igen, Grit, vi skal tænke på, at der sidder nogen, der bare er interesseret i Jehovas vidner, men det er året 607 før vores tidsregning, som er utrolig vigtigt for Jehovas vidner, hvor de hævder, at der blev Jerusalem ødelagt første gang af babylonierne. Og alle historikere, arkeologer, alle videnskabsfolk, astronomer, you name it, de siger, at det skete i 587-86, altså 20 år senere. Og det er egentlig det, der er stridens æble her. Jehovas vidner er de eneste i hele verden, der holder fast i, at Jerusalem blev ødelagt første gang i år 607, før vores tidsregning, fordi, som du sagde før, Julie, hvis de indrømmer, at det var faktisk i 587, som alle andre kloge hoveder siger, så falder hele korthuset til jorden, fordi de har bygget deres profetier om 1914 op ud fra 607. Og hvis man afslører det som værende et falsum, og det er så tydeligt, at afslører det, så er der ikke rigtig nogen vagtensorganisation. Nå, tilbage til det, og det er det der tallet 607, Grit, du snakker om, som Raymond Franz også blev opmærksom på, var forkert. Ja, og det var jo også, altså det var jo noget, der virkelig rystede dem, og de havde den her tiltro til, at vagtårnsselskabet har ret, selvom en masse eksperter siger noget andet. Så de gennemtræskede simpelthen alt, hvad de overhovedet kunne finde af vidnesbyrd, og de opsøgte også sådan nogle oldtidseksperter, for at få at vide, om der må kunne være et smuthul, eller nogle marven for nogle fejl og sådan noget. Men de blev simpelthen hele vejen igennem bekræftet i, at det her årstal ikke holdt. Alligevel så tilpasser de hvad kalder man det? Beretningen i Aid to Bible Understanding, Bibelordbogen, til at det passer med 607, ikke? Fordi de er loyale medarbejdere. Ja. Så det var sådan set det var det, jeg havde. Det var sådan startskuddet til hans tvivl. Ja, meget, meget fin gennemgang. Og, og nu sidder jeg der, Julie, jeg ved ikke, hvordan du har det, men jeg sidder og bliver helt nervøs, fordi så jeg bliver meget nervøs. Nej, meget nervøs nu. Nu sidder sådan en, en kloge ude der og har en meget fin... Det er lige præcis det. Jeg vil ikke være med mere. Altså, typisk Grit, nu har du virkelig siddet og lavet en meget fin gennemgang. Jeg laver den sådan lidt laissez-faire, og jeg sidder lige, så har jeg lige på min skærm de paragrafer, som jeg synes var interessante, så sidder jeg og fedt spiller lidt med det, ikke? Altså, Julie, jeg gider ikke mere, fordi at Grit, ved du hvad, skal vi ikke bare lade hende fortsætte? Vi slutter det, jo. Ja. Så Julie, nu har du noget at leve op til efter Grits meget fine forelæsning her fra kapitel 2. Ja, det var jo et lille bibelpensum, der blev... Men du har kapitel 3, det styrende råd. Hvad har du at sige om det kapitel? Ja, det handler jo så om på det tidspunkt, hvor at, Raymond Franz bliver inviteret til at være simpelthen medlem af det styrende råd, og det gør han i 1971. Han bliver valgt ind, og på det tidspunkt var der 11 medlemmer, og det ændrer sig lidt i det årene. Lige pludselig er der 18 medlemmer, og da han forlader det, er de 12. Og det er jo, altså det styrende råd, det vil de i hvert fald gerne få det til at se ud som, udvalgt af Jehova, som Jehovas talsrør, som så skal guide alle menigheder verden over med alle de spørgsmål og alle de problemstillinger, der måtte være. Indtil 1975 skulle alle beslutninger skulle træffes enstemmigt. Så hvis der ikke var, hvis ikke var enstemmigt, så måtte de prøve at finde et kompromis. Men der kommer han så også ind på meget hurtigt, at der ligger jo lidt pres på det, fordi han var tit sådan en, der ligesom synes, at beslutningerne blev taget lidt hurtigt måske. Som han siger, jeg husker et møde, der kun varede 7 minutter med bøn. Og så var der allerede truffet en beslutning, som gik verden, ud over hele verden i alle menigheder, som så skulle eksekveres derude. Ikke? Ja. Der kommer en masse problembreve fra alle menigheder verden over, og det kan være, og så skal de så træffe en anden afgørelse, som danner præcedens. Hvad giver det her? Hvis man gør det her, så bliver man udstødt. Eller hvis man gør det her, så får man bare en offentlig rettelse, eller sådan der. Det er for eksempel sådan noget med,
ja, kan en far blive ved med at være ældste, hvis han tillader en 18-årig datter at gifte sig, eller kan man blive ved med at være ældste, hvis ens søn tager en længerevarende uddannelse, eller så er der en masse også med hvornår er man bibelsk fri i forhold til utroskab og skilsmisse. Det kan der være rigtig mange, rigtig meget ballade med. Så de sidder og skal træffe mange svære afgørelser, fornemmer Raymond Franz meget hurtigt. Der kommer hurtigt til at være en masse spørgsmål, der også drejer sig om sex. Uha, nu bliver det altså... Og jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle have det her kapitel. Det skulle jeg så kun bare... Du valgte det selv, Julie. Nå, det var netop derfor, du valgte. Men det var nok også fordi, at det var et chok for mig. Jeg troede ikke, at den her bog ville handle om sex overhovedet. Og jeg sådan en sød kristen mand. Og så kommer der bare allerede kapitel 3, hvor jeg tænker, nej, det er simpelthen løgn. Nå. Ja. Første eksempel, det er, at der er nogen, der har været på besøg hos et kalifornisk ægtepar. De opdager en eller anden form for litteratur med nogle sexstillinger, der ikke er missionærstilling. Og de anmelder dem og skriver et brev op til det styrende råd og siger, har vi egentlig en holdning til sådan noget? Må man godt det? Hvad må man egentlig? For det var de blevet meget fornærmet over. Hvad de så lavede deres soveværelse, aner man jo så ikke, vel? Men der blev truffet en meget hurtig afgørelse, og ægteparret bliver udstødt. Bum. Og det bliver ligesom, det er 72 det her. I 73, der kommer der en rimelig voldsom vagtårnsartikel, som, og det er jo typisk noget, de gør vagtårnet, de laver sådan et spørgsmål for læserne, hvor de egentlig gerne behandler et spørgsmål, de selv vil have frem, måske. Rigtigt. Må man gerne have oralsex. Både som kvinde og mand, ikke? Og der bliver det simpelthen bare skåret ud i pap, at det er det mest afskyelige og perverse, at det kan I godt droppe. Altså det kan man bare gå ind og læse. Det er så unaturligt og frastødende, som det kan være. Det afgiver så en helt syndflod af breve til det styrende råd, fordi folk skriver jo, fordi de gerne vil med i den nye verden. De kommer til møder og afholder sig for 1000 ting og vil gerne med i den nye verden. Og nu har de måske fundet ud af, at deres forspil er syndigt, og de vil gerne have et svar. Så alle mulige mennesker skriver ind, hvad er det for noget? Må man gerne det? Og også skal I tænke på, måske en søster, der er gift med en ikke-troende mand. Så bliver hun nødt til at sige til sin ikke-troende mand, det der, det vil jeg ikke være med til mere, fordi det må jeg ikke. Det er ikke godt. Og altså, det er lidt voldsomt. Der er også for eksempel en handicappet mand, som er impotent, som jo, og det var der jo ikke bare en af, der var masser, som har jo haft, det var så deres eneste glæde i livet, som så også, eller han kunne kun gøre sin kone glad på den måde. Det måtte han så heller ikke mere. Hvad, du er nødt til at gå i detaljer her. Jeg sidder, hvad var det, han ikke kunne, og hvad måtte han gøre? Det var, fordi han var jo impotent, ja. Ikke Frank? Og så, var han og så havde han jo så... Jamen, så havde han jo givet hende oral sex. Nå, for at gøre hende lidt glad. Ikke? Så kunne han jo lige give hende et nydelse. Ja. Men det må man jo ikke. Efter det der, den vaccinartikel 1973, der er det forbudt. Nå. Og det bliver gået meget. Og nogen ældre skriver også ind, vi vil faktisk gerne have strengere anbefalinger. Kan I ikke skrive en artikel om, hvad præcis vi må, og hvad vi ikke må? For så kan vi rigtig gå og holde øje med hinanden, ikke? Der er også nogle ting, der næsten er endnu mere vanvittige, fordi nu skal I se, hvor blev den side af. Der var så en mand, som indrømmer at have haft analsex med en anden kvinde. Det var også et brev, de fik. Så vedtager det styrende råd så, at de synes ikke, det gælder som utroskab, fordi det var ikke ind af skeden. Så man kunne ikke få børn jo. Nej. Så derfor så er hun ikke fri til at gifte. Altså hun er ikke fri til at gifte, så hun er ikke fri til en skilsmisse. Hun skal bare være sammen med ham. Og Ray sidder og er sådan, altså, det, jamen så kan en mand jo gå i seng med en anden mand.
uden at det har konsekvenser, for det kan man heller ikke få børn. Eller man kan også gå i seng med et dyr. Altså, det var helt galt, og han vonder sig, og han protesterer, men de er irriteret på ham. Allerede der har han for mange meninger. Der er nemlig en forfærdelig eksempel mere med en søster, som opdager, at hendes mand nemlig har haft sex med et dyr, og så går hun jo fra ham og bliver gift igen, og da hun bliver gift igen, bliver hun udstødt, fordi hun ikke er fri til at gifte sig. Fordi det var ikke utroskab. Det var jo ikke en anden kvinde. Ray, han går så helt amok og studerer det her ord på Naya, for det er jo det, der bliver hele tiden brugt som grobund for alle de her udstødelser. Kommer med en helt rapport på 14 sider, tror jeg det er. Og så kommer han op til sin onkel og siger, jeg har altså lyst til at fremlægge det her op på det styrende råd næste gang, vi har møde, fordi jeg altså er uenig. Jeg synes, det er for meget. Vi blander os i for meget. Det er jo, vi laver ikke andet end at tage sådan nogle spørgsmål op hele tiden. Det står ikke noget sted i Bibelen. Jeg kan ikke lide det. Og så siger han bare, nå ja. Og så næste gang, de har et møde i et styrende råd, så kommer han med sin rapport, og folk de sådan skimmer det bare lige igennem. Og så siger de, nej, det er rigtigt nok. Kan du ikke lige skrive et par vaksinsartikler om det? Og så skrev Ray en vaksinsartikel, det kan jeg ikke lige huske, hvor han ligesom undskylder lidt, at der er kommet nyt lys, og at fra nu af, så blander vi os ikke så meget i det mere. Ja. Men, vil jeg bare lige sige, i forgårs gik jeg ind og skrev på online Watchtower Library, eller hvad det hedder, ikke? Der går jeg ind og skriver oral sex. Nu lader jeg ligesom om, jeg er en Jehovas vidne søster. Den første artikel, der kommer frem, det er artiklen fra 1973. Ja. Der fordømmer det. Og der står ikke et andet udgået eller noget, eller nyt lys. Der er kommet nyt lys. Nej, nej. Så faktisk kan du gå ind og søge på oral sex i dag og tænke, det er noget gris. Altså, det er interessant, det du siger der, Julie. Lad os lige prøve at lave et... fordi der er nogen, der siger, hvordan finder jeg de oplysninger? Og nu går du jo så direkte ind som en JV-søster, og så googler du, eller du bruger det der Watchtower Library. Jo. Nu prøver jeg lige her, og så siger jeg så... der. Nu siger jeg scream der. Det, jeg gør ofte, det er, jeg starter med at skrive jw.org, og så skriver jeg det ord, eller de ord, som jeg vil søge efter. Så nu skulle Google kunne finde, om der er nogle artikler. Så det, nu prøver vi. I kan godt se min skærm her, ikke? Jo. Oralsex, er det virkelig sex? Og så står der også det på svensk, er sex før ægteskabet indbefatter brugen af kønsorganer deriblandt? Og så kommer nok den der fra Watchtower Online Library. Og så kan jeg se bizarre oral sex. Det skal vi nok ikke kigge på. Og slet ikke de tyske. Nej, jeg skal nu lige scrolle op igen. Vi skal men det ord, jeg skal nok skrive oral sex ægteskab. Tror du ikke det er bedre? Ja, det fordi det andet, det er bare sådan noget med sådan noget lidt Clinton-agtigt. Og der står heller ikke, man skal nok ind i Watchtower Library, som du har været i jul, for at finde det der. Og så kommer den frem fra 73. Ja, den der 73, der er. Men man skal virkelig, så det du tænker, det er, hvis man nu er nygift Jehovas vidne, og man har lyst til at finde ud af, og det gør man jo hele tiden, det ved jeg. Det kan I andre også huske. Kan jeg tillade mig at gøre det? Kan jeg tillade mig at slå op i vagtårnet for at finde ud af, hvad var rigtigt, hvad var forkert? Så jeg kan sagtens følge dig i, nu sidder man der, man er nygift, oral sex, er det egentlig tilladt? Og så finder man den der fra 73, som du siger, Julie, fordi der taler den specifikt om inden for ægteskabet, og så får man indtryk af, at det er forkert. Ja. Det er sådan, det er 100% sådan. Og jeg har jo også, da jeg var ung pige, også gift, men du ved, sådan i starte 20'erne, ikke? Gik jeg jo med søstre, og så kom vi jo nogle gange, og det er meget forskelligt. Det er jo gerne de der helt sekter inde i Jehovas vidner nogle gange, altså grupper. Nogen er sådan, at det er der ikke, man skal blande sig. Og andre er sådan, nej, det må man da ikke gøre, kender du? Altså, så er der jo, så er det ligesom fra mund til mund til mund generation. Og så fik man jo sådan noget at vide, og så undersøgte man det måske ikke så meget selv, fordi dengang var der jo ikke engang internettet. Jo. Der var jo ikke engang sådan noget... Nej. Så skulle man have helt bibliotek eller brug. Nå, undskyld, Grit, hvad siger du?
Jamen, jeg kan faktisk huske, at Brian og jeg, vi uden at gå i detaljer, så var sådan lidt nysgerrig, da vi blev gift. Og sådan, ja. Men der kan jeg da tydeligt huske, at vi, fordi vi var meget loyale, at vi sådan gik ned i litteraturen og kiggede, og at der var en del af de ting, vi synes måske kunne være spændende at udforske, som ikke bare, altså som blev nævnt som noget, man ikke gjorde. Ikke? Det var meget det der med missionærstillingen og det, der kan give børn. Det var det helt klart den ånd, kan jeg huske, man mødte. Og så vi valgte så bare, det er noget, de ikke blander sig i. Altså grænsen går ligesom ved soveværelset, ikke? Når man en gang er blevet gift. Nu må man endelig. Ja. Men altså det, og det er da ikke så mange år siden. Vel? Det var i 2004, vi blev gift. Altså, kan jeg tydeligt huske de artikler der. Ja. Ja. Meget sjovt. Men der er selvfølgelig en grænse. Jeg tror ikke, at de vil acceptere sadomasochisme og spænde fast op. Ej. På et kors. Der må være alligevel nogen. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor de har talt imod det der oralsex, fordi at allerede i det første århundrede var der jo mange kristne, står der i Bibelen, der benyttede sig af tungetale. Er det rumt? Oh, ja. Nej, altså nu. Undskyld. Julia, gå nu videre. Ja. Det billede kommer aldrig ud af hovedet mere. Julia, blev det færdigt med kapitel 3 der? Men det springer lige lidt i kapitlet. Nu rører vi lige fra noget lidt mere af den her saftige del til det sidste, som er det her... hvor kommer det? Hunden. Hunden, der lover med halen. Ja, hvad er det? Den popper lige ud. Han skriver det lidt rodet, så nu prøver jeg bare lige sådan at sammenfatte det. Det, der i dag er ved det, det er, at vagttårnet, at Jehovas vidner vil jo rigtig gerne have, at der har været et styrende råd helt tilbage fra pinsedagen i år 33, ikke? Og helt op til i dag. Hele vejen igennem har der været et styrende råd, der er ledet af Gud. Og så i 1972 holder Fred France, altså Raymond France, en tale om, at det ville være mærkeligt, at der skulle være, altså der er en hund med en hale, og det er jo ikke halen, der lover med hunden, det er hunden, der lover med halen. Og hunden skal stå for det styrende råd, og halen skal stå for selskabet, eller præsidenten. Han siger jo, selvfølgelig er det hunden, der lover med halen, men Raymond siger jo, det er jo halen, der lover med hunden. Fordi helt tilbage fra Charles Taze Russell, som laver sit eget selskab, det har man hans kone, der er hovedaktionær. Der er nogle bestyrelsesmedlemmer, men det er dem, der har lov, ord, udgiver, bestemmer alting. Han skriver endda et testamente og udnævner 4 andre bestyrelsesmedlemmer på livstid, som skal sørge for, at hans værk går videre. Så overtager Rutherford så, og lige med det samme bliver jo konfronteret med, det er sådan her Charles Taze Russell, som jo var Guds talerør. Det var Guds lys. Det var kanalen ned på jorden. Men han laver det om. Så igen, og efter Rutherford, så er Nathan Knorr. Det er meget det der, altså Raymond France siger, det er jo præsidenterne. Det er jo dem, der har taget alle valgene. Fuldstændig uden om bestyrelsesmedlemmerne. Tit har det bare været sådan en top, total topstyret ene leder, der har truffet en beslutning, og sådan er det. Og så bliver tingene så lavet lidt om heroppe i 70'erne. Men de vil rigtig gerne have det til at se ud som om, at det er hunden, der lover med hælen. Altså det er det styrende råd, der altid er enige og beder og samler en dejlig samlet afgørelse, ledet af Jehova. Men sådan har det bare ikke været hele vejen ned igennem til 1879. Så det var, jeg ved ikke, om det var rigtigt. Men det er rigtigt. Det var godt forklaret, Julie. Okay. Ja. Det var det. Det var sådan... Ja. Så det er bare, jeg vil bare lige sige, det bliver, der er meget sådan allerede sådan et spin på det. Det er sådan en spin-doktor, der hele tiden fremlægger et eller andet, hvordan de gerne vil have det til at være, og så dem, der egentlig sidder inde og kigger på den helt tætte ledelse og organisation, kan se, sådan foregår det jo. Men den helt almindelige Jehovas vidne aner ikke noget. Ja. De læser bare det, der står i vagttårnet. Og så står der jo, det er sådan, og så er det jo sådan. Ja.
Ja, det er jo det der går tabt, når, altså, når man går ind på jv.org, så virker det jo som om, man bare kan finde alt Jehovas vidneslitteratur. Det virker så åbent lagt frem. Ja. Men det er det jo slet ikke, fordi alle de gamle bøger, alle de gamle vagtsonsartikler, de er der jo ikke, så man kan lave den der form for historieforvanskning, ikke? Og lave den fortælling, du siger om, at det styrende råd har altid været der. Og... Ja. Ja, lige præcis. Det er rigtigt. Og det er også derfor, at det er så vigtigt, at man derude, dem der har nogle gamle forældre, eller hvem det måtte være, der har de gamle bøger, helst fra 60'erne og tilbage, det som man ikke rigtig kan google og finde frem til mere på jv.org, det gemmer de jo, behold de bøger, altså vi er faktisk nogen, der godt kunne tænke os at få fat på dem, fordi Jehovas vidner, de omskriver historien, de laver om på teksterne, eller også siger de, det har vi aldrig sagt, det er direkte løgn, der nogle gange bliver fremsagt der, ikke? Fordi man tror, jamen jeg kan gå tilbage til 1970 med vagtårne, eller med vågne op og så videre, jamen hvad er det, der ligger før det? For at forstå den nutidige historie, er man så nødt til at forstå forhistorien, og det er det, som Raymond Franz kommer ind på. Det var meget fint det der, Julie, der, fordi så vil jeg nemlig fortsætte med kapitel 4-5, bare lige forholdsvis kort, omkring det der med halen, der lover med hunden. Med mindre du har mere at sige om kapitel 3, Julie? Nej. Okay, det er godt. Og jeg vil nærmest for lige lægge op til det, give en meget, meget, meget kort historie omkring Jehovas vidners baggrund. Den starter jo i 1870'erne med den gode gamle Charles Taze Russell, der indstiftede den her nye organisation af bibelstudenter, og i 1884, der laver han så Vagtårnets Bibel- og Traktatselskab med sig. Den allerførste var faktisk ikke Charles Taze Russell, der var præsident, det er der mange, der tror, men han var faktisk i virkeligheden den anden præsident, men han bliver regnet for at være den første. Det er sådan nogle små fiksfakserier, ikke? De har altid været gode til det juridiske oppe i Vagtårnsselskabets top. Vi går bare ud fra Charles Taze Russell, den første præsident. Han bliver dengang anset for at være den trofaste og kloge træl fra Matteus kapitel 24, og alle ser op til ham. Og så dør han jo i 1916, og så bliver hans job overtaget af Rutherford, som så kupper sig til at blive præsident. Og så indfører han den her total centralisering med ham som toppen. Altså, det er ham, der egentlig bestemmer. Det kan godt være, at der er bestyrelsesmedlemmer i vagtselskabet, og det kan også godt være, at det bliver omtalt som det styrende råd. Jeg tror, det er 1941, så det er først og fremmest nævnt der, det styrende råd, men det er bare kransekagefigur. Det er præsidenten, der er enevældig i det der. Og da Rutherford dør i 1942, så er det så Nathan Knorr, der overtager. Og i 1977 er det så den fjerde præsident, det er så Frederick Franz, Raymond Francis' onkel. Men det, man skal tænke på, inden man læser kapitel 4, det er den her interne omvæltning, at der har været her de her meget stærke macho-mænd, der har følt sig som, det er os, der er præsidenten. Det kan godt være, at de udadtil viser den der ydmyghed, men det har været præsidenten, der har skulle stemple og skrive under, hver gang der er kommet nogle nye doktriner. Og så er det så der, at man har bestyrelsesmedlemmerne, som skulle høre til den lille skare, de 144.000, det kommer vi til, som der kunne være med her i det, de kalder for det styrende råd. Det skal man skal lægge mærke til, det er, at det oprindeligt, så blev det styrende råd skrevet med små bogstaver. Et lille D, et lille S, et lille R. Men nu skruer vi lige tiden tilbage til omkring 1971-76. Vi hørte før, at det var Grit, der fortalte, at Raymond Franz, han kommer ind i det styrende råd i 1971, og der er på det tidspunkt Nathan Knorr præsident. Meget stærk macho-mand. Og der begyndes så at tales i krogen for de her medlemmer af det styrende råd, om ikke de skulle køre sig stilling til også at få lige så meget, skulle have sagt, som præsidenten. Og nu viser kapitel 4 og 5, hvor menneskeskabt det hele er. Der er på side 60 nævnt der, under diskussionen af visse punkter fremsatte jeg min personlige opfattelse, at også andre sager af åndelig karakter måtte være rådets opgave. Og så siger han, jeg kunne ikke få den eksisterende enevældige ordning, altså med præsidenten, til at stemme overens med Jesus' udsagn om, at de alle er brødre osv. Hver eneste gang jeg kom med en bemærkning
optog præsidenten det imidlertid meget personligt, og med anspændt og følelsesladet stemme talte han længe om, at der åbenbart var nogen, der ikke var tilfredse med den måde, han klarede sit job på. Ja, han kunne gå ret meget i detaljer om det arbejde, han udførte osv. Raymond Franz, jeg er sikker på, at han sidder ikke og opfinder det der. Han husker, at han har skrevet ned for de forskellige møder, han har været til. Men det er jo ret stort. Man tænker lidt, som I sagde før, at Jehovas vidner i dag tænker, at der har altid været et styrende råd. Og det helt vilde, det er, når de hævder, at det har der også været i de første århundrede. Overhovedet ikke. Det var ikke tilnærmelsesvis det styrende råd, som Jehovas vidner har i dag. Det er en anden diskussion. Men altså, der sker noget der i årene fra 1971 til 76, som er ret vildt. Man begynder at snakke om, nu skal hunden altså også få lov til at styre. Nu skal der ikke kun være præsidenten, der er hanen, der kan sidde der og lover. Men så tager præsidenten Norge det meget personligt. Det vil jeg ikke høre på. Og når I åbenbart, at jeg gør ikke med. Og så sidder de andre, nej, det er ikke derfor. Nå, videre til næste punkt. Ikke? Og det samme gør den fjerde præsident, Frederick Franz. Raymond Francis' onkel, der så blev præsident, på samme måde sådan en barnlig holdning. Det hele det kapitel handler om, at hvis ikke I kan lide mit job, så kan I da bare prøve det. Hvor de andre forsøgte at sige, jamen prøv nu at høre her, det er bedre at have et styrende råd, hvor vi alle sammen med håndsoprækning kan få lov til at styre, hvad det nu er, der skal ske, og ændringer af doktriner osv. Men det var enevældigt helt frem til 1976. Så er der en ting inden for det styrende råd, som var indført allerede der i slutningen af 60'erne. Ved et møde den 30. april, 3 uger senere, overraskede præsident Norris ved at komme med et forslag om, at alle sager fremover skulle afgøres med et flertal på 2/3 af de aktive medlemmer stemmer. Og på det tidspunkt var de altså 17. Og den der 2/3 flertal, den kommer så senere frem og får en enorm indvirkning på bedømmelsen af de her forskellige doktriner. Og igen, det afgørende for millioner af Jehovas vidner. Og det er ret vildt. Det kommer nogle eksempler på senere. Og hvis jeg nu slutter af her med, nu skruer vi lidt ned til side 73. Det ender nemlig med, at i 1976, så endelig, så er det så, at de der præsidenter der, både Norge, han dør der i 1977, men i 76, et år før han dør, så er det så, at han siger, okay, så lad os lave det til et samlet styrende råd, ikke? Sådan modvilligt. Og det samme siger vicepræsidenten. Det var pot og pande, de to, Frederick Franz og så Nathan Norge. De holdt bare sammen, ikke? Og så slutter kapitlet der på side 77, med at sige, det var tydeligt, at præsidenten og vicepræsidenten fortsatte deres modstand med anstrengt stemme, rystende bevægelse anmod Lord Barry om, at sagen blev afgjort enstemmigt, eftersom det stod klart, at den i alle tilfælde ville gå igennem. Det var det der med de 2/3, og det, de skal stemme om her, det er, at nu skal det være det styrende råd, nu skal det ikke kun være en præsident og en vicepræsident, der er noget, skulle have sagt. Denne gang rakte præsidenten Norhånden op, og vicepræsidenten fulgte straks efter. 4 år senere udtalte Fred Franz, der nu var blevet præsident under et møde i det styrende råd, at hans stemme for ændringen dengang blev afgivet under tvang. Så altså, jeg synes, det har været meget interessant at læse det der kapitel 4. Det er ganske almindelige mennesker, der skal tilkæmpe sig toppen. Det har ikke en disse med Guds ånd at gøre. Og det er det, kapitel 5, det sætter et stort punktum for. Jeg ved ikke, om der er noget indtil videre, I vil kommentere fra kapitel 4, for den er jeg færdig med nu. Jeg tænkte bare, det minder jo til forveksling om den der meget sårbare, meget jaloue, meget gående i petitesser Gud, man har. Ikke? Det der, altså, man får den Gud, man gerne vil have, som religion eller som organisation, får de samme karakteristika, som man selv har, ikke? Og ja. Det er jo den der meget let bevægelige, sårbare, jaloux. Ja.
Altså, jeg kommer til at tænke på det gamle testamente med Moses og Aaron, og nogle af de andre israelitter, der prøver der at tilkæmpe sig. De vil også have noget at skulle have sagt. Der sagde Gud lige med det samme, nej, det skal i hvert fald ikke. Jeg har udpeget Moses og Aaron til at være, og så bliver de andre opslugt af ild, og jorden åbner sig. I kender historien der, ikke? Ja. Men inden for Jehovas vidner, når man læser deres historie, det er totalt menneskelige kampe. Og tilfældigt, og noget med, hvem der har kendt hvem. Lidt det samme, som vi andre har oplevet, bare på et meget lavere plan. Inden for menigheden, hvem har været inden for i varmen? Selv de enkelte ældste råd i de enkelte menigheder i lille Danmark, de har nogen, der er mere dominerende end andre. Ja. Så det foregår, det er jo helt fra toppen og helt ned til bunden, hele det her system, det er gennemsyret af. Ikke? Nå, hvis jeg lige kort kommer ind på kapitel 5, tradition og lov, trældom, så var der simpelthen noget, som jeg nødt til at læse op direkte, fordi det gjorde enormt indtryk på mig, dengang jeg læste den første gang, efter jeg gik ud af Jehovas vidner. De fleste Jehovas vidner forestiller sig det styrende råds møder som møder mellem mænd, der bruger en stor del af deres tid på omhyggelige studier af Guds ord. De tænker sig, at de mødes for ydmygt at drøfte, hvorledes de bedst kan hjælpe deres brødre til at forstå Bibelen og overveje konstruktive og positive veje til opbyggelse af tro og kærlighed, som så igen skal give sig udslag i sandt kristent arbejde, og så videre, så videre, så videre. Når jeg kigger, siger her Raymond Franz, på mine notater fra en lang række møder i rådet, må jeg konstatere, at en altdominerende, gennemgående og tidrøvende faktor ved alle møderne var de drøftelser, der til slut uværligt mundede ud i spørgsmålet. Er dette udstødelsesgrund? Er det ikke interessant det her, synes I? Jo. Han siger, jeg kunne måske sammenligne det styrende råd med en gruppe mænd stillet op med ryggen mod en mur, mens utallige mennesker kaster bolde hen til dem, for at de skal gribe dem og kaste dem tilbage. Boldene kommer så hurtigt og i så stort et antal, at det næsten ikke bliver tid til noget som helst andet. Det var virkelig som om hver eneste afgørelse, der blev truffet og sendt ud, blot medførte en ny strøm af spørgsmål, der blev kastet til os fra alle vinkler, og tid til virkelig positiv, konstruktiv tænkning, handling, studium og drøftelse blev der meget lidt af. Og så siger han videre der omkring, hvordan møderne foregår. De få gange, hvor en bibelsk drøftelse var på programmet, det her over på side 82, var slet ikke Bibelen, man drøftede. Det var artikler beregnet for vagtårnet, som en medarbejder havde skrevet, og som der var rejst indvendinger imod. Skønt emnet havde været bekendtgjort en uge eller to i forvejen, skete det med jævnligt mellemrum, at Milton Henschel, Grant Shooter eller andre fra forelæsudvalget var nødt til at sige, jeg har altså kun fået set overfladisk på det, jeg har haft så travlt. Der var ingen grund til at betvivle, at de virkelig havde haft travlt, men det jeg kom til at tænke på, hvordan kan de med god samvittighed stemme for et materiale, som de ikke har haft tid til at meditere over og undersøge ud fra skrifterne? Når det først er offentliggjort, skal millioner af mennesker anerkende som sandhed. Hvilket papirarbejde kan være vigtigere end det? Og jeg synes simpelthen, at det kapitel der, det var jo sindssygt. Jeg sad med åben mund og polyper, og nederst der på side 83, en anden grund til mangel på reelle bibelske drøftelser, tror jeg, er en direkte følge af førstnævnte. De fleste af rådsmedlemmerne var i virkeligheden slet ikke særlig velbevandrede i skriften. Deres travlhed var ikke af ny dato. I mit eget tilfælde havde jeg helt op til 1965 været en sådan trædemølle af aktiviteter, at der var meget lidt tid til virkelig seriøs studie. Altså, de har knoklet med alle mulige andre værtslige gøremål inden for organisationen, at nu skal de sidde der med Bibelen i hånden. De var ikke, mange af dem, velbevandret i Bibelen. Ja, det synes jeg faktisk var ret uhyggeligt. Nu nævnte I det der før med oral sex. Der er også nogle andre eksempler, han har der i kapitel 5. En sag, hvor det styrende råd skulle tage stilling til, om et Jehovas vidne, der kørte en salgsvogn for Coca-Cola, havde på sin rute en stor militærbase, hvor han solgte virkelig meget. Spørgsmålet er nu, kunne han gøre dette, og så stadig være et respekteret vidne, eller var dette udstødelsesgrund? Fordi det var jo et militært område. Og så siger han der igen, hvor i Bibelen står der noget om sådan en ting? Det er det samme med det der med oralsex der, ikke? På en alder det med tungetale. Men hvor står der sådan en ting i Bibelen, som de nævner?
Og han har masser af eksempel også omkring med blodet, blodbestanddele, som de også har haft diskuteret. Nu er der kommet en ændring der i 2000, hvor de godt må tage nogle enkelte blodbestanddele. Og så kommer så det der, som jeg nævnte før, reglen om 2/3 flertal. Nu kommer der et eller andet åndssvagt spørgsmål omkring. Der er en, der spørger her, må man gerne, hvis man arbejder for Coca-Cola, køre ind og aflevere til en militær base? Må man godt det? Må jeg gerne gå ind i en kirke og pusse vinduer? You name it, det var mindste detalje. Som han siger, den her 2/3 flertal, der vi er over på side 84, medførte til tider nogle ret besynderlige resultater. Det er på side 86. Og den kan I måske huske, i hvert fald grit. Hvad mener du med det? Jeg bliver 40 næste år. Nej, jamen, så er du gammel jo. Alt over 20 som en gammel. Er du også det, Julia? Du jeg bliver også 40 næste gang. Ej, skal I så ikke holde 80 års fødselsdag sammen? Det kunne da være genialt. Ej, og Julia, du har da lige fejret fødselsdag, har du ikke det? Jo, jeg har lige haft fødselsdag. Din allerførste fødselsdag, Julie. Min 8. maj, ja. Hvordan gik det i øvrigt? Jo, men jeg er jo ikke sådan en super... Jeg er ikke sådan helt i fødselsdagspine nu, tror jeg. Nej. Altså, jeg havde inviteret noget gammel familie, som vi ikke har set i lang tid, og hygget os. Og så fik jeg da en sød gave af Daniel. Det gjorde jeg. Nå. Og der var et lille flag. Men det er faktisk, fordi jeg godt kan lide Dannebrog efterhånden, for jeg synes, det er så fint. Ja. Jeg havde sådan købt sådan en lille Georg Jensen-flag sat på bordet. Men altså, det er jo mere, det er ødelagt for mig. Altså, det er noget, man skal gøre, når børnene er 1 og 2 og 3 og 4 og 5 år, så de kan lære at blive sådan nogle små, egoistiske, dejlige børn, som godt kan tåle at blive fejret lidt, ikke? Jeg var bare sådan en, ja, man skulle ikke se på mig, så det er ikke, fordi jeg ikke kan, det er bare, jeg går ikke så meget op i det. Naturligt. Ja, sådan er det. Og det er jo det her med fødselsdag. Det er sådan nogle ting, der er blevet taget op i det styrende råd, når brødrene har spurgt, kan man godt alligevel, og så videre. Nej, og hvem stemmer for? 2/3, nej, vi holder fast ved fødselsdag, det er ugudeligt. Det er sådan nogle ting. Nu kommer der noget her, som jeg tænker, I måske har hørt om, fordi det var med til, jeg tror, der skete en ændring i 95-94, meget kort før jeg gik ud. Og det han fortæller om her, det var det, som jeg havde i baghovedet, da jeg gik ud. Jeg havde ikke læst bogen, men der gik bare en pros op for mig, da jeg læste det her. Hvad er det, Frank? Hvad er det? Rolig, jeg bygger op. Side 86, der står her. Et eksempel. Udover det med Coca-Cola og oralsex, der er masser af eksempler, her i bogen. Alternativ tjeneste betegner den civile tjeneste, der af en regering tilbydes dem, der af samvittighedsgrunde ikke ønsker at deltage i militærtjeneste. Et stort antal oplyste lande tilbyder dette alternativ til de borgere, der har sådanne synspunkter. Inklusiv Danmark, kan I huske det? Ja. Altså, at man kunne... Altså, før... Ja, jeg kan ikke huske, hvornår det var, om skiftet kom omkring 1960. Og så siger man til Jehovas vidner, som ikke vil tage militærtjeneste, når du nægter, jamen, du kan så gøre noget samfundstjeneste. Du kan være på et bibliotek eller noget andet i stedet for nej. Kan du huske det, Grit? Så siger man nej. Ja, med hvilken begrundelse siger man nej? Hvorfor kunne man ikke gå på bibliotek i stedet for? Det var vel at gøre knæfald for verden, ikke? Ja. Altså, det var at udføre, anset som at udføre tjeneste for staten alligevel. Præcis. Altså, det var en erstatning. Jeg kan huske, der var en bror, undskyld, jeg siger udtrykket bror, men det er det jo. Der var en mand, der var en kredsløsmand, der brugte det eksempel der. Det der med at sige ja til erstatning, for eksempel arbejde på et plejehjem, i stedet for at gå i fængsel i hvert fald, og i hvert fald i stedet for militærtjeneste, det er jo meget forkert. Fordi hvis jeg kommer til dig og siger, du skylder mig 100 kroner, Julie, og så siger du, nej, det gør jeg i hvert fald ikke. Jo, det gør jeg. Du skylder mig 100 kroner. Og hvis du så siger, Julie, nej, det gør jeg ikke, men her får du en 50'er. Så har du givet en indrømmelse, at du måske alligevel skyldte. Og det var det eksempel, kredsløsmanden brugte, som igen starter helt op fra toppen af. Det er jo ikke fordi, de enkelte med Jehovas vidner sidder og tænker, kan jeg med min egen, når jeg sidder og tænker på min egen hjerne, kan jeg egentlig sige ja til samfundstjeneste? Det har været fuldstændig lukket, det er blevet styret helt op fra det styrende råd. Og det eksempel kom nemlig op, mens Raymond Franz han var indenfor. Og så læg nu mærke til, at der flere gange i den her periode, så kommer spørgsmålet op, hvorfor kan brødrene ikke sige ja til
alternativ militærtjeneste, for eksempel at lave noget socialt. Ved mødet den 11. oktober 78 stemte 9 ud af 13 tilstedeværende medlemmerne for en ændring af den bestående fremgangsmåde, således at beslutningen om at acceptere eller nægte alternativ tjeneste skulle overlades til den enkeltes egen samvittighed. Wow! Så står der her, den 15. november var alle 16 medlemmer til stede. Der har været mange i det styrende råd dengang. Og 11 stemte for en ændring af den bestående fremgangsmåde. Således at det viden, der syntes, han med god samvittighed kunne acceptere alternativ tjeneste, nu ikke mere automatisk behøvede at blive sat i bås som utro mod Gud og ikke tilslutte menigheden. Dette var 2/3 flertal, udråbstegn. Ja, så var ændringen da nu en realitet. Nej, for efter en kort pause meddelte et af medlemmerne, at han havde fortrudt. Det ødelagde de 2/3 flertal ved en efterfølgende afstemning med 15 tilstedeværende medlemmer, stemte 9 for, 5 imod og 1 undlod at stemme. Kan I følge mig? Det er grotesk. Og der sidder simpelthen en organisation, der hævder at være Guds meddelelseskanal. Det kalder de sig direkte. Guds talerør. Vi blev udpeget i 1919. Når man så sidder man bare der som rank and file Jehovas vidner og tænker, jamen det lyder godt, altså vi stoler 100% på det styrende råd. Når man går bag facaden og finder ud af, hvad er det, der foregår, og 2/3 flertal og så videre, og nogen stemmer for, og nogen fortryder, hvad i alverden har det med Gud at gøre? Altså der står der bare menneskeskabt med store neonfarver, malet ud over hele den organisation, ikke? Altså, det ved jeg godt, det kommer ikke bag på os, men når man læser samvittighedskrise første gang, så er det bare en øjenåbner. Jeg kan i hvert fald huske, da jeg læste det der, jeg sad med åben mund på lyppe. Hvad er det, jeg har været en del af det her? Ikke? Ja, også fordi det er jo sådan omgivet af mystik, det styrende råd, ikke? Altså, man har en eller anden idé om, at de sidder sådan dybt, nærmest meditativt, med en eller anden særlig kraft og ånd og opmærksomhed og kanal, og har de her møder, ikke? Og så er det sådan noget, som du siger, 2/3 flertal, et møde på 7 minutter, nogen falder i søvn, andre bøjer sig efter de mest stærke i rådet, og altså et helt andet billede end det der idealbillede, man har i sit hoved af, hvordan tingene foregår. Ja. Men Frank, jeg har kommet lige til at tænke på noget. Var det jo ikke også sådan, at da jeg var barn i hvert fald, at det styrende råd jo også skulle lytte til den tro og kloge træl, som jo var søstre og brødre ude i verden, altså før de så kunne opfatte Guds vej, ja, eller Guds mening. Og det var jo det, der beroligede mig som pige, altså da jeg var helt lille pige, ja, at tænke, okay, det er jo ikke bare sådan 8 galninger, der sidder derovre og bestemmer, det er jo ud over hele jorden, den tror kloge træl er. Ja. For alle brødre. Det var den officielle forklaring, ja, men jeg vidste det godt, nu kendte jeg jo søster Rørbæk, som jeg havde snakket om sidst, ikke? Og ja, du har kendt Birte der og nogle andre. Så, altså, jeg tror aldrig sådan, de ældste generelt har godt vidst, ja, man kaldte det den to og kogetral, det var alle de salvede, det var alle dem, der var tilbageværende fra de 144.000, det var ligesom dem, der havde en anden kæmpe stor hjerne, ligesom Facebook-hjerne, hvor de kunne sidde der. Og, men i alle tider, så har man inderst inden godt vidst, at det styrende råd var den tro og kogetral. Men officielt, det kom det først i 2012, der kom der et vagtons udgave, hvor der lige blev nævnt et par linjer, at den tro og kloge træl, det er det styrende råd. Men det er rigtigt nok, hvad du siger. Før, der havde man tænkt, det var, ja, alle de salvede. Det er bare fordi, det slår mig hårdt, både fordi jeg ser nogle gange, ikke fordi jeg ser forskel på nu kalder vi brødre og søstre inde i Jehovas vidner, men som mig som søster, som aldrig, og jeg har ikke haft en mand, der har været ældste. Så det der med, at man ikke, jeg tror gradvist, man vender sig lidt til, hvis man har en mand, der er blevet ældste, så vender man sig først til det der, for det hedder jo, om du er god til at være corporate man, altså firmaets mand, kan du tilpasse dig reglementerne, kan du, og det er nemlig lige præcis det, man opfanger her, det er en organisation, det er corporate, og så vender man sig til det, fordi det er dig, du bliver menighedstjener, spændende, og så er der lige det, vi gør på den her måde, det accepterer vi, og så når man bliver ældst, så er der jo nogle helt andre, og det er jo faktisk også derfor, nu jeg tænker, at der er lidt flere mænd, tror jeg, det er min personlige mening, der går ud af Jehovas vidner, en kvinder eller søstre, fordi når man bliver ældste, så er der nogen, der vågner op, fordi de finder ud af,
det er for mærkeligt, det der foregår herinde. Hvad er det for noget, sidder der og afgør mærkelige domme? Hvor at vi søstre nogle gange godt kan blive indsmorset lidt i en eller anden lidt, boble, hvor man forestiller sig, der er en meget helligt, og ej, det styrende råd, og ej, de dejlige kære brødre, hvor er det dog dejligt åndeligt og skønt. Men vi er ikke rigtig inde i den der, og ser noget med materie, men det gør brødrene lidt mere. Det tænker jeg sådan. Mm. Det hvor det var i hvert fald, da jeg læste det her, der tænkte jeg bare, jeg er ikke smart. Det var da helt vildt. Jeg har aldrig forestillet mig det her. Nej. Jeg vil læse sådan noget her. Nej, det har jeg slet heller ikke. Nej. Men det samme foregår, det går igen hele vejen ned igennem, også inden for ældsterådet. Vi skulle sidde og stemme om nogle ting. Afgørelse for menigheden, selvfølgelig ikke på det her plan med, nu nævner han jo også i kapitel, nu vil jeg ikke nævne andet eksempel, nu nævnte jeg det der eksempel før med militærtjeneste, men de nævner også det med blodbestanddele. Altså der, det er jo virkelig, virkelig store ting, der kan have fysisk indflydelse på de enkelte vidner. Det, som de sidder der og bestemmer med 2/3 flertal, det er ikke også det, som jeg har nævnt tidligere i paragraf, hvor det er, at man i 10 år, 12 år havde fra 1968 til 1980, der havde man den her med, at man ikke måtte tage imod et andet menneskes organer. Altså organdonation var forkert, både at modtage og give. Ikke? Altså ja. Tænk at sidde der og have den magt over så mange mennesker, have menneskeliv. Det har du den dag i dag med blodspørgsmålet også. Ikke? Men hele det her med, at vi skal stemme om det, altså, det foregår sådan til et ældste møde, og det gør det sikkert også hos det styrende råd. Ikke? Man skal bede en bøn til Jehova. Og altså, jeg har hørt, at jeg har snakket med andre tidligere ældste, også mens jeg var indenfor. De kunne sidde og nærmest skændes til møderne. Og så var der en blød bror, der sagde, brødre, lad os nu lige huske, og skal vi ikke lige bede en bøn mere, før vi tager beslutningen. Men nogen kunne gå helt hissigt op. Og jeg tænker bare, altså, jamen, det er corporate, det er firmaets mand, det er ren organisation, med et skær af, at vi er hellige, og vi er udpeget af Gud i 1919, ikke? Og det er derfor, han slutter af med at sige i det der kapitel 5, når jeg tænker på den magt, organisationen udøver over medlemmerne gennem sine afgørelser, og på den enorme indflydelse, disse kan have på deres liv, føler jeg da på sin plads at tage det op. At jeg efter mine 9 år i det styrende råd betragter som det groveste eksempel på inkonsekvent handlemåde. Det synes stadig svært at tro, at mænd, der så stærkt går ind for et kompromilløst standpunkt, at organisationen skal være ren, og at man for enhver pris skulle undgå at være en del af denne verden, samtidig kunne dække over omstændigheder, der kun kan betegnes som chokerende. Om dette udtryk er korrekt, kan læseren selv bedømme efter at have læst beretningen i det næste kapitel. Men det var altså det, jeg havde at sige om kapitel 4 og 5. Og så er det jo ifølge min note her, at det er Grit, der skal fortsætte med kapitel 6 omkring dobbeltmoral. Men ved I hvad, nu er der faktisk gået så meget tid, at nu tror jeg, at vi stopper den her udgave. Og så fortsætter vi med kapitel 6 og så fremdeles. Måske bliver den delt op i 2, 3, 4 dele, det ved jeg ikke indtil videre. Men jeg synes indtil videre, at I har gjort det super godt. Det skal jeg rose for. Lige måde. Er det ikke meget interessant altså, at sidde og snakke om? Og, eller er jeg den eneste? Det er vildt interessant. Fordi det er jo, jeg blev født i 1982. Altså, jeg blev født i 1982, så alt det her, det er sket uden, jeg har aldrig fået det at vide, så jeg først opdagede den her bog, da jeg var 38 år gammel. Ved du, hvornår bogen blev udgivet i juli? Altså, jeg tænker, når han blev vel udstået, det er det 81, eller hvad, ikke? Ja, og bogen kom 2 år efter, i 1983. Så han bliver udstødt i 81, du bliver født i 82, og bogen kommer i 83. Du kunne ikke være mere frafanden. Nej. Og det samme gælder dig, Grit. Du er også fra 81, så, ikke? Er det ikke sådan? Fra 82 også. Okay. Ja. Eller 82. Var det ikke også noget med, at der skete et stort frafald omkring den her tid i Danmark også? I Viborg-egnen i hvert fald. Jamen, det var da, de havde læst bogen. Det var da, de havde læst bogen. Det var Poul Dahl og Poul Brenning og alt det der. Ja, det havde en stor effekt. Mm-hmm. Ja. De gjorde jo lige præcis det samme. De satte sig sammen i grupper, tog et glas rødvin, måske bedt til Jehova, men de læste Bibelen privat. De snakkede om deres tvivl. De sagde, hvordan kan det her, jeg elsker det her skriftet. Det var jo,
altså i starten bibelelskende mænd, der sad udtrykte deres tvivl, eller der, de vil gerne finde en dybere forklaring. Ja. Det er farligt. Det må du ikke. Det er virkelig farligt. Det må du ikke. Nej. Så. Jeg kan huske, i min menighed, der blev snakket, nu er I også meget ældre end jer, ikke? I var sådan små, hvor har I? Så. Tak. Men jeg kan huske, at der har jeg været på det tidspunkt, der har nok været de der 13 år, og der blev snakket om en eller anden fra det styrende råd, der har forladt det. Og jeg kan huske, det var til et gruppemøde, at der var nogen, der snakkede om det ved kaffen bagefter. Har I hørt om, hvad der foregår i New York? Der er vist nok en bror, der har forladt det styrende råd. Og så sagde de andre, at det var sådan en ældste bror. Ja, det er jo ikke så godt, men vi ved jo, hvad vi skal. Det er jo et tegn på enden, at der er nogen, der skal falde fra. Og sådan, så fik han ligesom lukket den der, ikke? Men den der bog der, det var bare lukket område. Altså, men det er jo den, der hører med under Byte-modellen i kendetegnene for en sekt. Det er jo det der med, at man har den her tanke- og informationskontrol over medlemmerne. Og jeg ved ikke, hvordan I havde det. Altså, da jeg var gået ud, og jeg tænkte, nu er jeg gået officielt ud af Jehovas vidner. Nu prøver jeg at læse bogen. Jeg sad nærmest og rystede, da jeg læste den. Altså, der var et eller andet forkert, man havde dårlig samvittighed over at sidde og læse det her. Helt vildt. Jeg gik op og lånte den på biblioteket, og jeg tror, jeg stillede den tilbage på hylden 10 gange og tog den ud igen, og sådan kiggede mig over skulderen og følte mig kriminel, at jeg læste den, for det ligger bare så dybt inde i en, ikke? Ja. Det er det værste, man kan gøre. Altså, lytte til frafaldende. Ja, og så ham der, den er så kærlig, den her bog. Den er meget kærligt beskrevet. Han sidder jo ikke og sviner folk til, men han fortæller igen om sin oplevelse, ligesom jer, der har været i podcasten, ikke? Jeg synes, der er... Det er imponerende, hvor meget kærlighed han kan gemme i sig efter de her oplevelser der. Nå, ved I hvad? Vi lukker den ned nu, og så vender vi frygteligt tilbage med en toer af gennemgangen af samvittighedskrise, og så er det Grit, der lægger ud med kapitel 6. Tak for nu. Tak for nu.